Goddag alle sammen. I dag så vil jeg tale lidt om differentialregning. Og det jeg vil tale om, det er, at når vi differentierer f af x er lige med x i anden, får vi altså differentialkvotienten f streg x er lige med 2x. Dette vil jeg forklare jer via tretrinsreglen. Men før vi går i gang med tretrinsreglen, er det godt lige at vide lidt om differentialkvotienten. Differentialkvotienten er f streg x er lige med 2x, når man differentierer f af x er lige med x i anden. Med differentialkvotienten kan vi beregne hvilken som helst hældning for en x-værdi. Jeg vil nu tage et eksempel som x0. Når jeg beregner hældningen af punktet x0 i denne graf, er det vigtigt at tegne en tangent til punktet, da hældningen af tangenten svarer til hældningen af punktet. Og fra matematikken ved vi, at hældningen til en ret linje er forskellen i y-værdier over forskellen i x-værdier. Altså delta y over delta x. Jeg har nu tegnet en tangent, og jeg kan nu faktisk bare sætte vores x-værdi ind i formlen for f af x er lige med 2x. Vores x-værdi i dette tilfælde er altså 2, så vi siger altså, at vores hældning af tangenten er altså 2 gange x, altså 4. Vi kan gøre det for hvert enkelt punkt, vi vil på denne graf. Det vigtige er at notere, at dette er en tangent og ikke en sekant, da tangenten kun går gennem et punkt, og sekanten går gennem 2 punkter. Jeg vil nu senere vise jer sammenhængen mellem en sekant og en tangent, når jeg går i gang med tretrinsreglen. Goddag alle sammen igen. Nu vil jeg forklare jer første trin i tretrinsreglen. Vi vil altså finde ud af, hvad der sker, når vi differentierer f af x er lige med x i anden. Jeg har en kurve, som vi kan se, jeg har optegnet med kridtet. Herpå har vi tegnet en tangent til punktet x0, som vi altså gerne vil finde hældningen af. Og tangenten den er tegnet med det røde kridt. Herudover så har vi tegnet en sekant, som er det blå kridt. Og vi vil starte med at finde ud af, hvad hældningen af sekanten er, som vi også kalder for differenskvotienten. Og herefter har jeg tegnet en hjælpelinje op til sekanten. Så vil vi altså finde ud af, hvad der sker, når den blå linje går ned mod den røde linje. Altså når sekanten går mod tangenten, for her at kunne udregne hældningen af punktet x0, som vi altså lidt har afsløret løsning på, det har vi forvejen. Jeps. Jamen for matematik, der ved vi, at når vi skal udregne hældningen af en ret linje, så tager vi forskellen i y-værdierne, divideret med forskellen i x-værdierne, altså delta y over delta x. Derfor, hvis vi skal udregne hældningen af den blå linje, skal vi altså tage først ved at udregne forskellen i y-værdierne. Det må altså være f af x0 plus h minus f af x0, som vi kan se herover. Men da vi ved, at f af x er lige med x i anden, kan vi altså skrive således. Det ene led i anden plus det andet led i anden plus 2 er det samlede produkt. Og så minus det sidste led i anden. Så kan vi altså se, at x0 går ud med x0, og herfra får vi altså, at h i anden plus 2x0 altså må være forskellen i vores y-værdier til sekanten. Nu vil jeg finde differenskvotienten. Og det er det samme som hældningen af vores sekant, som er den røde linje. Vi ved fra matematikkens verden, at hældningen af en ret linje er forskellen i y-værdierne over forskellen i x-værdierne, som er det samme som y2 minus y1 over x2 minus x1. Fra første trin, så fandt vi altså, at forskellen i y-værdierne altså er delta f, som vi fik udledt til h i anden plus 2x0h. Derfor skriver jeg delta f her. Og forskellen i x-værdierne, som altså er x0 plus h minus x0, må altså være h. Jo, og så kan vi jo indsætte vores kendte værdier. Vi får altså, at h i anden plus 2x0h divideret med h
er altså vores differentialkvotient. Men det kan vi reducere yderligere ved at sige, hvad er h divideret med h? Jo, de går ud med hinanden, og så ser vi h divideret med h i anden, som altså bare er h. Så vi fjerner den anden derop. Det vil sige, at vores differentialkvotient altså er lig med h plus 2x0. Godt så. I trin 2 har vi fundet hældningen af vores sekant, som altså svarer til vores differentialkvotient. Men det vi var oprindeligt interesseret i at vide, det var vores differentialkvotient, som altså er tangenten til dette punkt. Men hvordan kan vi finde den? Jo, vi kan jo finde ud af, hvad der sker, når h går mod 0. Det er vigtigt at vide, at h ikke er lig med 0, men den går altså meget tæt på 0. Det vil sige, at man kan godt antage, at h er lig med 0, selvom den ikke er det. Det vil vi gerne finde ud af, fordi så har vi nemlig vores differentialkvotient, som også var formålet med denne 3-3. Så jeg skriver altså vores differentialkvotient, når h går mod 0, må altså anses at være vores differentialkvotient, altså når den røde linje går mod den blå linje, når sekanten går mod tangenten. Det må så være vores differentialkvotient, som er, og vi antager, at h er 0, selvom den ikke er det, men den går mod 0. Det vil sige, at vi har 0 plus 2x0 til at være lige med 2x0. Og det var jo også det, vi gerne vil vise. Vi vil gerne vise, hvad der skete, når vi differentierer f af x er lige med x i anden. Jo, men det giver altså vores differentialkvotient f af x er lige med 2x, som vi også fandt heroppe.